Og den kører. Hej venner. Hej. Hej. Peter. Julie. Lea. Vi skal undervise i Aarhus. Ja, på torsdag. Torsdag. Klokken 17-21. I Whips, Pops og Standing. Blanding. Mm. Ja. Vi glæder os mega meget til at se jer. Og hvis nu man tænker, det er nok lige lidt for svært for mig at være med til den der, fordi at, jeg har ikke prøvet så meget Whips og Pops, så kan man med fordel komme til Anders' klasse på tirsdag, hvor der bliver lavet lidt preps, som vi også vil demonstrere her. Ja, og selv hvis man ikke kommer til Anders' team, og man tænker, man er ikke god nok, så tænk om igen. Så lad os kigge på noget. Ja. Pia ville base and bird engang. Okay. Klar. Ja. Aarhus bird, lige der. Aarhus bird, lige der. Okay, jeg håber, vinden er okay. Kan høre os? Og se os. Og se, ja, det er fint på kamera her. Okay, så vi kommer til, at vi er inspireret meget pops for tiden, og pops er jo svære. Men det vi starter med at lære er positioner, så vi har position bird, og prøv at lave nogle squats. Squatten og kontrol over position, det er basis for overgangene. Ja, lige præcis. Det er formentlig noget, jeg har prøvet. Så lad os kigge på overgangen. Før man lærer at poppe, så skal man altid lære at gå først. Lad os bare poppe. Jeg tror godt, vi har styr på at gå, tænker jeg. Det kigger vi på i workshop. Så pop til bird. Hvis man gerne vil lære at gå videre fra almindelige pops, så kan man begynde at lave det, der hedder flat pops, eller hvor man kaster og slipper med hænderne. Prøv at se her. Og igen. Og lad os vise det samme i tronen. Lad os vise det samme i tronen. På positionerne, kender overgangen, og nu har vi også øvet flat pops, så lad os prøve at vise, hvad det alt sammen kan lede op til. Okay. Carrying pops bird. Ready? Top on one leg. Ta-da! Så landing glæder der, men I ved, hvor vi vil hen med det, ikke? Okay. Det er vigtigt, at I lige læser den praktiske information også, for der står nogle detaljer om, hvor vi skal være på overgangsskolen. Måske udenfor, hvis vejret er lige så lækkert som nu. Mm-hmm. Ja, og selv hvis man ikke er med til Anders' workshop, er det også fint. Vi glæder os til at have med. Husk, I kan invitere jeres venner. Ja, har vi mere? Nej. Vi kommer til at niveauinddele, så uanset om I er meget erfaring eller lidt erfaring, så har vi det til. Ja. Vi glæder os. See you there.